rigtig mange triatleter og cykelryttere bruger meget af vintertræning indenfor på spinningcyklen i motionscenteret eller på deres landevejscykel hjemme på hjemmetræneren. Nogle gange kan det være en rigtig god idé, hvis vejret er til det, at komme ud og få luftet sin racercykel eller sin triathloncykel. Jeg er i dag ude på Værløse flystation på en kold forårsdag. Vi kan det som om i hvert fald. Vi har den 10. februar 2014. Der ligger lidt småis på vejbanen, men helt perfekt at komme ud, og det giver bare lidt ekstra, når man skal sidde derhjemme og træne på sin hjemmetræner. Så det kan helt klart anbefales at komme ud en gang imellem. Det giver meget for motivationen her i vinteren.